Rasmus, det er lort! Du er lort, Rasmus! Hallo, Rasmus! Rasmus! Politidirektøren i Midt- og Vestjylland. Hallo! Jeg vil bare anmelde hende der. Du skal anmeldes. Hold din kæft, Mel! Du er kinde, der gjorde det! Du er kinde, der gjorde det! Du er kinde, der gjorde det! Den kom derfra! Du har ham derom! Du har ham derom, Rasmus! Du har ham derom! Hold nu kæft, man bare skrider din bøse! Rasmus, du har ham derom! Rasmus! Rasmus! Du er ikke sammen! Røde bluse for at kaste en... hvad det nu er på mig. Vi optager anmeldelsen af... Ja. Ja, og I optager den lige så hurtigt. Han fik lov til at hente en ny kasteskyt, før I havde ham. Er det imponerende, eller hvad? Vi forsøgte at indfange ham turde, så vi kunne... Det kunne jeg ikke se. Det kunne jeg ikke se. De stod bare og lavede ingenting. Det, der er sket nu, og nu vil jeg lige have det her i baggrunden, det er, at politidirektøren i Midt- og Vestjylland, han har givet instrukser til politiet her i dag, om at de skulle tillade, at en muslimsk kriminel terrorist, han kom helt tæt på mig og kastede en sten på mig i nakken. Det er simpelthen, hvad der foregår her, at politidirektøren i Midt- og Vestjylland politi er i samarbejde med terrorister og har givet instrukser om til politiet, at de ikke skal beskytte demonstrationen og mig imod at blive ramt af sten. Se på ham der, den tykke dreng der. Nå, nu tager du ikke længere, vel? Hvad siger du? Hvad er grund til, at du skal lide ud af? Du er en kriminel, og du kan anlægge, at du har kastet den der på mig. Alex, skal skøre ham. Rasmus! Rasmus! Jeg er kriminel! Rasmus! Rasmus! Jeg er kriminel! Jeg er kriminel! Jeg taler ikke med luder. Nå, for fuck, luder! Fuck dem! Fuck dem, luder! Hvad er grunden til, at du skal have luder, hva'? Du skal bare lukke røven! Hvor står der, kalder jeg de luder, hva'? Luk røven! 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 Fuck ud! Hvis der er nogen, der skal fuck ud af vores land, så er det dig! Du er en lille bitte racist, ikke? Jo, men jeg skal bare lige fortælle, hvad der skete, for hvis der nu ikke er klar over, så skete der det, at politidirektøren... Åh, hold nu kæft. Hvad med, at du bare lukker røven? Der skete det, at politidirektøren i Midt- og Vestjyllands politi, han har givet instruks til folkene om, at hvis der kommer en muslim hen og kaster en sten i hovedet eller i nakken på mig, og det var det, der skete, så skal de ikke gøre noget. De skal ikke forhindre, at hun kan komme hen og kaste den på mig. Og det er så det, der er sket. Ja, han tog den i hånden og slog mig med en sten lige i nakken. Og det er jo fordi, at politidirektøren i Midt- og Vestjyllands politi, han er i samarbejde med terrorister, som den muslim jo åbenbart var. Når han angriber en dansk politiker med politisk formål, så er det terrorisme. Det har vi retspraksis for, at det er det. Og det er klart, at politidirektøren i Midt- og Vestjyllands politi, han elsker at blande sig politisk.
ved at sørge for, at dem, han er politisk uenig med, de bliver udsat for voldelige overgreb og måske bliver slået ihjel. Og det er klart, det er jo meget problematisk, at politidirektøren i Midt- og Vestjyllands Politi har det på den måde, for det er ikke hans opgave at blande sig på den måde, og at beslutte, at der er nogle politikere, han ikke er enig med, så skal de dræbes eller angribes. Og jeg kan bare spørge dig, hvis man er politi, og man har rigtig mange våben, er det så særlig smart, at man tillader en muslim at komme så tæt på mig, at han kan slå mig i nakken med en sten? Er det smart, eller er det ikke smart? Jeg er Rasmus Paludan, partileder for Stram Kurs. For at Stram Kurs skal gøre vores indflydelse gældende, så bliver vi nødt til at kunne blive valgt til Folketinget. Det kan vi kun, hvis vi har 20.000 vælgererklæringer. Du kan gratis støtte Stram Kurs med en vælgererklæring. Det tager kun 2 minutter på vores hjemmeside stramkurs.dk, hvor du også med det samme kan bekræfte med dit NemID. Du kan også benytte dig af linket her, og så vil du have gjort dit, for at vi kan nå vores endelige mål, som er sejr.